Hej og velkommen til mit lille tutorial om, hvordan du kommer ind på The Pirate Bay igen, hvis Tele2 har lukket for din adgang til The Pirate Bay. Det første du gør, det er at du trykker på start, højre klikker på netværk, trykker egenskaber, så trykker du administrere netværksforbindelser, højre klikker på dit netværk, egenskaber, trykker på internetprotokol version 4, egenskaber. Så vælger du brug følgende DNS serveradresse. For den første skriver du 208.67.222.222. Nedenunder den skriver du 208.67.222.220. Så trykker du OK, og så lukker du alt det her. Åbner dit internet. Og den kan godt lige tage lidt tid om at load det efter, når du lige har lavet de her indstillinger. Det er lidt forskelligt fra computer til computer. Og så kan vi være inde på The Pirate Bay. Yes, tak fordi I kiggede med.